Yes, nu skal jeg så lave opgave 2,12 i GeoGebra, og derefter vil jeg så lave den i WordMat. Jeg starter her med at bruge værktøjet linjestykke med given længde, og jeg skriver 100, fordi det er A til B. Derefter så laver jeg så et regulært polygon, fordi at det er et kvadrat, så man kan bruge dette værktøj. Nu har jeg så lavet firkanten. Jeg mangler kun at lave trekanten, som har en bredde på 50. Ja, så nu mangler jeg kun at lave hypotenusen der, som du kan se. Og her til sidst, så vil jeg lige gøre den rød, ligesom firkanten. Og så vil jeg vise dig længderne. Yes. Og det var så den første opgave, 2,12. Yes, nu skal jeg så til at lave opgave A, B og C. I den der 2,12 finder arealet. Og ja, jeg kan ikke finde ud af at bruge EMAT, så jeg gør det på min egen måde. Jeg håber det er okay. Og jeg starter med at sige 100 gange 100 cm. Ja, for det var den der kasses, eller ikke kassen, men kvadratets areal. Og det giver så 10.000. Derefter så ganger jeg 100 med 50, ganger det med 0,5. Ja, og det giver så 2.500, og jeg skal gange med 0,5, fordi det er en trekant. Nu skal jeg så plus de to tal, og jeg plusser 10.000 med 2.500, og det giver så 12.000 cm, eller 2.000 kvadratcentimeter. Nu skal jeg så prøve at omregne 12.000 kvadratcentimeter til kvadratmeter, og det gør jeg så ved at dividere med 10 i fjerde, og det giver så 1,25. Nu skal jeg så hen til B, og det er hvad er arealet i kvadratdecimeter. Og der skal jeg så dividere 12.500 med 10 i anden, og det giver så i alt 125, hvis jeg ikke tager meget fejl. Her i seeren skal jeg så finde ud af, hvad arealet er i centimeter, kvadratcentimeter. Og det har jeg så allerede fundet ud af i A'eren. Så det var rimelig lige ud af landvejen. Yes. Og nu skal jeg så bare lige have lavet noget layout, sådan, så det ser okay ud. Derefter så hopper vi over til 2,13, hvor jeg også vil prøve at finde resultaterne i den. Yes, nu er vi så nået til opgave 2.13, og jeg skal så
lave den her GeoGebra. Jeg starter med at lave A til B, og den er på 200 cm. Fordi det her ikke er et kvadrat, så det er lidt sværere at lave firkanten. Men det lykkedes mig så at få lavet den. Det er så et rektangel, det her, som jeg vil lave. Du kan se her, at jeg laver vinklerne, og det virker egentlig meget godt. De er præcis 90 grader. Der. Jeg bruger polygonværktøjet for at gøre det til en firkant. Nu vil jeg så bruge værktøjet i cirkel ud fra centrum og radius. Og jeg kan se her, at cirklen den er 36,23 i radius, så det skriver jeg på GeoGebra. Derefter så bruger jeg længde med given, eller linjestykke med given længde. Og jeg kan se på opgaven her, at den er 50 cm radius, så det skriver jeg så. Og derefter laver jeg cirkel ud fra centrum og punkt. Der. Nu bruger jeg så skæringsværktøjet. Der. Nu kan jeg så skjule cirklen. Der. Og så vil jeg lave et cirkeludsnit. Et meget nyttigt redskab lige her. Så nu mangler jeg kun at lave længderne på den, hvis jeg ikke tager meget fejl. Og det går vel egentlig okay. Der 36,23 i radius, som jeg sagde lidt før. 50. Yes, og nu skal jeg så svare på opgave A, B og C. Hvad er arealet i meter kvadratmeter? Hvad er arealet i decimeter kvadratdecimeter? Hvad er arealet i kvadratcentimeter? Og jeg starter med at sige 200 gange 100. Yes, for at finde rektanglet. Og det giver så 20.000 kvadratcentimeter. Derefter minuser jeg 20.000 med 1963,5. Og det gør jeg, fordi at den der sådan en fjerdedel af en cirkel, der går ind, det vil jeg gerne minuse, og det fandt jeg jo ud af i GeoGebra, hvor meget det var. Og det giver så 18.036,5. Og derefter plusser jeg så 18.036,5 med 3092,77. Og det er så den lille, og det er så 75% af cirklen. Og det giver så i alt 21.129,27 kvadratcentimeter. Nu skal jeg så omregne det førnævnte tal til kvadratmeter, og det gør jeg ved at dividere tallet med 10.000, eller 10 fjerde, eller hvad jeg siger det, og det bliver så 2,1122927 kvadratmeter. Så i B'eren her, der skal jeg egentlig bare dividere 21.000
129,27 med 100, og det giver så 211,927. Jeg kunne også have ganget det tal jeg fik i kvadratmeter med 100, men jeg valgte så bare at gøre det omvendt. Men man kan også gøre det andet. Så i seeren har jeg jo fundet ud af før, så den var heller ikke så svær. Yes, jeg håber det var sjovt at høre med. Jeg har en lidt monoton stemme, men altså, sådan er det vel en gang med. Tak fordi du lytter med.